Hej og velkommen til studiet. Jeg hedder Victoria Pomira Dimitrievich, og jeg reporterer live for Korinth. Det her er min gæst, Jason. Hej Jason. Nu vil jeg stille dig en række spørgsmål om den hændelse, der er sket. Og i studiet forventer jeg fuld ærlighed. Velkommen til studiet, Jason. En forfærdelig tragedie har ramt Korinth. Hvordan takler du den situation, der har ramt kongefamilien? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre lige nu. Jeg ved det ikke. Først slår hun min kæreste kone ihjel. Og slår hun hendes far ihjel. Mine børn. Undskyld, jeg kan ikke tage det her. Beklager. Hvordan er dit forhold til Medea på nuværende tidspunkt? Jeg hader hende. Jeg foragter hende. Hvordan kunne hun gøre det? Det er sindssygt. Hvordan kan det være, at jeres forhold eskalerede på den måde? Har I stadig kontakt, eller er det bare helt slut? Ikke mere. Ikke efter hun forlader mig og børn. Jeg drenge. Jeg snakker ikke med hende mere, og så lige pludselig så... Hvordan har du tænkt dig at bearbejde situationen? Hvad vil du gøre det næste stykke tid? Først vil jeg tror, jeg vil samle mine tanker først. Få mine børn begravet sammen med deres mor. Når du vil samarbejde med Medea om at få børnene begravet. Det er jo interessant nu, når man tænker på hendes handlinger. Ja, men jeg er lidt frustreret lige nu. Jeg kan ikke helt sætte det hele sammen. Ja, det er selvfølgelig også meget hårdt, når man mister sine sønner. Hvordan var dit forhold til dem? Det var alt, jeg havde. Jeg elskede dem. Det var mit liv, mit kød og blod. Men jeg synes, jeg havde hørt lidt i krogene i Korinth om, at du også havde tænkt dig at landsforvise børnene. Eller var det kun måske, eller hvordan var hele det? Kunne jeg aldrig finde på. Mine børn kommer med mig, hvor jeg tager afsted. Også selvom du blev gift med Kreons datter? Det er fuldstændig rigtigt. De fortjener en bedre mor, end Medea var. Det gør de. Ja. Tusind tak for din deltagelse. Jeg kan se, det er meget hårdt for dig.